Halløj, mit navn er Martin Riese Nielsen, og jeg vil godt fortælle dig en historie. I dag skal du høre Røverbrudgommen af Brødrene Grimm. Find dig godt til rette, for historien begynder nu. Der var engang en møller, som havde en smuk datter. Da hun var blevet voksen, syntes han, det kunne være passende at få hende gift, og tænkte, hvis der kommer en ordentlig frier, siger jeg ja. Ikke længe efter kom der en mand, som lod til at være meget rig og fornem og friede til datteren. Mølleren sagde ja, men pigen var ikke rigtig glad ved det, for hun holdt ikke af ham, som man skal holde af sin mand. Hun var næsten bange for ham, og kunne ikke forstå, hvorfor hun blev urolig, hver gang hun så på ham. En dag sagde han til hende, du er min brud og har dog aldrig besøgt mig. Jeg ved ikke, hvor dit hus er, svarede hun. Det ligger ude i den mørke skov, sagde han. Hun kom med udflugter og søgte at blive fri, men brudgommen sagde, næste søndag skal du komme ud og besøge mig, og for at du ikke skal fare vild, skal jeg strø aske på vejen. Da pigen skulle afsted om søndagen, blev hun pludselig så angst. Hun vidste ikke selv, hvorfor. For at hun kunne være sikker på at finde vej hjem igen, fyldte hun lommerne med ærter. Ved indgangen til skoven var der strøet aske. Den rettede hun sig efter, og ved hvert skridt kastede hun ærter til højre og venstre. Hun gik hele dagen, og dybt inde i skoven, hvor der var allermørkest, fandt hun langt om længe et lille hus. Det så skummelt og uhyggeligt ud, og da hun skælvende gik derind, traf hun ikke et menneske. Der var dødstille, men pludselig hørte hun en stemme råbe. Du unge brud, vend om, vend om! Du til en røverhule kom! Pigen så sig om og fik øje på en fugl, der hang i et bur på væggen. Endnu en gang råbte den til hende. Du unge brud, vend om, vend om! Du til en røverhule kom! Pigen gik fra den ene stue til den anden gennem hele huset, uden at finde et eneste menneske. Til sidst gik hun ned i kælderen, og der sad en ældgammel kone og rokkede med hovedet. Kan I ikke sige mig, om det er her, min brudgom bor? Spurgte pigen. Stakkels barn, svarede den gamle. Du er kommet til et røverhus. Du ved ikke, at den brudgom, der venter dig, er døden. Jeg har måttet sætte en stor kedel vand over ilden, og i den skal du koges og bagefter ædes. Hvis jeg ikke havde medlidenhed med dig, var det ude med dig. Hun skjulte nu pigen bag et stort kar, hvor man ikke kunne se hende. Sid stille som en mus, sagde hun. Hvis du rører dig, er du fortabt. I nat, når røverne sover, løber vi bort sammen. Jeg har længe ventet på en lejlighed til at slippe herfra. Et øjeblik efter kom røverne hjem. De slæbte en ung jomfru med sig, og brød sig ikke om, at hun græd og bad for sig. De gav hende 3 glas vin at drikke. Et glas rød, et glas hvid og et glas gul. Da brast hendes hjerte. De rev klæderne af hende, lagde hende på bordet, skar hende i stykker og strøede salt på. Den stakkels pige bag ved karret rystede af angst, for hun så nu, hvad for en skæbne, der var tiltænkt hende. En af røverne opdagede, at den dræbte havde en guldring på lillefingeren, og da han ikke kunne få den løs, greb han en økse og huggede fingeren af. Den fløj i vejret og faldt lige ned i skødet på bruden, der sad bag ved karret. Røveren tog et lys og gav sig til at søge efter den, men kunne ikke finde den. Har du set bag ved det store kar? Råbte en af de andre. Kom nu bare og spis, sagde den gamle kone. Fingeren løber jo ikke fra her. Det er du ret i, råbte røverne og satte sig til bords. Men den gamle dryppede en sovedrik i vinen, og kort efter lå de under bordet og snorkede. Da pigen hørte det, kom hun frem, men hun måtte skræve over de drukne røvere for at komme ud, og rystede af angst for, at en af dem skulle vågne. Men Gud holdt sin hånd over hende, så at hun lykkelig og vel slap ud af huset. Vinden havde blæst asken bort, men ærterne havde slået rod, og de havde ingen møje med at finde vej i det klare måneskin. Det gik hele natten, og hen imod morgen kom de til møllen, og pigen fortalte nu sin far, hvordan det var gået hende. Bryllupsdagen oprandt, og mølleren havde indbudt alle sine venner og slægtninge. Mens de sad til bords, blev de enige om, at de alle sammen skulle fortælle en historie. Bruden sad tavs og stille, og da turen kom til hende, sagde brudgommen. Nå, min lille skat, kan du nu fortælle os noget? Jeg skal fortælle om en drøm, jeg har haft, svarede hun og begyndte. Jeg drømte, jeg gik alene i en stor skov
og kom til et hus, hvor der ikke var et eneste menneske. På væggen hang der en fugl i et bur, og den råbte, du unge brud, vend om, vend om, du til en røverhule kom. Den råbte det 2 gange, min skat, jeg drømte det kun. Jeg gik gennem alle stuerne, men der var tomt og uhyggeligt. Til sidst kom jeg ned i kælderen, hvor der sad en ældgammel kone og rokkede med hovedet. Bor min brudgom her? Spurgte jeg. Du er kommet til et røverhus, mit stakkels barn, svarede hun. Når røverne kommer hjem, putter de dig i en gryde og æder dig. Den gamle kone skjulte mig bag et stort kar, og et øjeblik efter kom røverne hjem med en ung jomfru. De gav hende 3 slags vin at drikke, og da brast hendes hjerte. Min skat, jeg drømte det kun. Derpå rev de klæderne af hende, huggede hendes læme i tu og strøede salt på det. Min skat, jeg drømte det kun. En af røverne så, at hun havde en guldring på fingeren og huggede den af. Men den sprang lige hen i skødet på mig. Og her er fingeren med ringen. Med disse ord tog hun fingeren frem og holdt den op over bordet. Røveren var blevet lige bleg og sprang op for at løbe sin vej. Men han blev grebet og ført for dommeren. Og hele banden blev derpå henrettet. Det var alt for nu. Tak fordi du lyttede til Riese fortæller. Jeg håber, vi høres ved.